til at bygge. Er der nogen der? Så tager jeg lige frem. Vi har nogen lige her. Jeg ved ikke om det. Det er vores rigtige container der. Lige frem? Ja, lige frem her. Okay. Vi andre bliver skudt bagfra allerede. Jeg ved, vi er tommet gennem Nyby. Okay. Jeg har ikke helt fanget, at det er Nyby, de kommer fra. Ja, det største er her. Jeg tænker, at de kommer fra Stoven efter en parade over mod Stoven, hvor jeg så er lidt confused her med, at mine medspillere er så stille og er sådan dernede. Men alligevel prøver jeg at se, om jeg kan holde bagfra, og se, om der kommer nogen der. Men så får jeg så øje på min teammate, hvor Tom er derfra. Så ret lige her, vi får at vide, at de kommer herfra, inde i Storm. Ja, åbenbart. Så er de nok heromme. Ja, man har også hørt, at man bliver besludt herovre. Hvor vi så finder ud af, at de Tom fra den anden side, der hvor I først til de Tom fra, der blev stået på vandtanken lige foran mig. Hallo. Ja. Har vi nogen herinde? Nej. Vi får besked på, at det ikke nytter, at vi står her. Og Det er om ved de røde tønder. Får vi at vide. Og her prøver jeg bare at se, om jeg kan få et overblik over, hvor vores modstander er. Vandpladserne. Han er død. Nej, jeg er fuldstændig død herovre. Jeg sidder i en ret dårlig position her, med at jeg selv mig topper. Så lige nu prøver jeg bare at se, om jeg kan komme væk fra den her position, og måske komme mere fra, så man kan se mine overvejelser her. Men jeg kommer alligevel frem i topper, og prøver stadig at få et overblik over, hvor modstanderne faktisk er. Her har jeg fået øje på dem, og jeg har en idé hvor de er. Og tager mig fight med dem.
og nu er det bare ren instinkt. Jeg tænder ikke over noget som helst. Jeg stepper frem på en sikker måde, så det 2 mini instinkter her, og jeg overtænder ingenting. Jeg skal bare frem. Hit! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hit! Bliver hurtigt ramt i den, og jeg snakker med crewmember her, som der de har tegnet til min teammester foran, om at der står en død mand her, hvor jeg står, og det er et meget dumt sted, når min team har pushet frem før, men ikke havde set mig. Fantastisk. Hvorfor det? Nå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Time. Hvorhen? Ja, der er flere. Ja, der er en, der løb. Jeg ved containeren lige frem. Hit! En!
fantastisk. Der var en, der løb karneval! Der er en, der løb noget spåren! Ja, tak! Åh. Det var så den sidste video her fra Bad Boys Storbane. Da den her bane den bliver lukket, men der kommer en ny bane for Bad Boys, som jeg glæder mig vildt meget til at spille på og bare opleve stemningen, der er hernede i København, som den her bane i forhold til den bane jeg plejer at spille på i Tetsine. Man kan tydeligt høre forskel på hvordan stemningen er, selvom det er meget det samme, der er.